der er virkelig meget lys. Der sidder sådan to bokse med lys, bare lige lys mig direkte i øjnene. Det er ikke særlig rart, men velkommen til. Jeg fik en besked her den anden dag, eller det var faktisk i går, og jeg ikke ville tage skille med min video igen. Og så tænkte jeg, det kunne jeg da godt, fordi at, det har jeg ikke gjort i nogen julekalender endnu. Så derfor har jeg taget et håndklæde med, og så kan jeg skille og mig hygge rigtig meget i dag. Men først, julekalender. Vi skal simpelthen have åbnet den nummer 16 i dag. Den nummer 16. Julesok. Frødige julesok. Jeg har fået et mega nedtårsproblem. I dag der havde jeg bare sindssygt meget ondt i min kind herinde, sådan med min tand. Og så kiggede jeg. Så er det bare sådan en fucking visdomstand, der på vej ud. Jeg kan simpelthen ikke overskue det. Det gør simpelthen alt for ondt. Der er sådan en lille sådan, hvad kan jeg se det? Der er sådan en lille ting, der popper op. Vi prøver lige at tage skille herhen. Og det er altid vigtigt at lige have et håndklæde under skille, fordi den kan godt finde på at skide. Og det er ikke... Hvad var det? I al den tid, jeg har haft skille, har jeg aldrig nogensinde vidst, om det var en pige eller en dreng. Men jeg er ret sikker på, at skille er en pige. Fordi at jeg har læst et eller andet med om dens klør. Det er med, hvor lange de er. Ja, I kender vel alle sammen godt skille. Jeg har haft hende med et par gange jo. Jeg har stadigvæk lidt nøje over at skille, selvom jeg har haft det i så lang tid. Skal vi simpelthen ikke lige ramme? Ej, det tør jeg ikke. Skildpadder, de har jo en tendens, eller ikke en tendens, men de kan i hvert fald godt lige bide en finger i. Så det vil jeg ikke lige udsætte mig selv for. Jeg kan prøve simpelthen ikke at hente noget salat. Det tror jeg vil gøre. Fuck, den nåede mig ud, mand. Den gjorde et eller andet mega nøjeren med hovedet, og så krassede den mig samtidig. Så jeg har simpelthen fået hende noget salat, og så er vi bare spændt på, om skille gider at æde det. Så er der skille mad for alle pengene. Skal se. Vil have skille? Skille. Ed. Sådan der. Så kan skille lige få noget mad her. Nej, hvor er det dejligt, hva' skille? Ja, det er dejligt. Skille skal have noget mad. Pas nu på, skille. Skille, fuck nu af. Au! Du er selv, helt seriøst, skille jeg virkelig selv udenom, hvis jeg fucking taber den en eller anden dag. Nu har han bare en sådan stykke salat i dens mund. Du skal ikke spytte det ud. Æd det. Sådan, skille, æd. Det er godt. Det kan ikke få fat i det. Nå. Skille fik også mad. What? Skille fik også mad i går, så det er ikke helt sikkert, at den er så sulten i dag. Men I er i hvert fald spændt på at se, hvad der er i pakken her. Jingle Bell spilledåse musik. Spændende. Skille får spist en lille smule. Det kan være, at I lige kan følge med i det, mens lige her nedenunder. Haps, der er lysene. Men altså, man kan ikke, jeg kunne ikke lige finde nogen steder at stille dem på. Jo, hvad fanden, jeg kan sgu bare tage lysene op. Sådan der, så kan vi tænde dem. Vi skal simpelthen lige tjekke den her, om den virker. Jeg er lidt svært ved at se, hvilket tempo det kører i. Okay. Så fik vi tændt lysene, og vi fik faktisk gjort det hele den her julekalender. Fik vi også lige leget lidt med skille, eller ikke leget lidt. Men skille fik i hvert fald noget at spise. Tusind tak for at se med. Så ses vi i morgen. Kan I have det godt.